Jeg er taget til Balders Plads på Ydre Nørrebro i København for at mødes med nogle af områdets godt 1900 beboere. Her har de nemlig spændt cykelhjelmen på i integrationens tegn. Noget af det mest danske, man kan forestille sig, er nok at cykle. Hej piger. Jeg ved ikke, hvad siger I til det blå lyn, Chabana? Og hvis man vil rundt i København, så foregår det for de fleste på cykel. Det er fordi nogle gange, jeg har kigget, det skal mennesker på gader ud fra, det skal damer, også barn, også voksne. Og jeg er meget, meget vegan, det skal jeg også på cyklerne. 50-årige Shabana Ali fra Pakistan går derfor til cykelkursus for kvinder med anden etnisk baggrund, så hun kan blive mindre afhængig af sin søns bil. Jeg skal ikke sige min barn, det skal, du skal altid gå køre bil, eller det hjælper andre mennesker. Nej, jeg skal selv klare. Jeg synes, det er godt, den der cykle. Det er billigt, ja. Det er også billigt, ja. Nu er cykelkortagen i gang, så må vi hellere gøre os klar. Puderne i begge fødder. Begge fødder. Ja, så bare nu, du kører bare. Nu skal de altså i gang med at cykle, og for nogle af dem er det en af de første par gange. Så kan vi se, bare det der med lige at komme op og sætte sig på pedalerne, kan godt være lidt af en udfordring.